Hej, goddag og velkommen. Mit navn er Kasper Otto. Jeg vil i dag lige se lidt, hvordan man får lavet ild på forskellige måder. Sidste gang der snakkede vi om, hvordan man lavede charcloth, som er et godt produkt at have med, når man er ude, til at have noget til at starte en glød. Nemt med dit strygstål eller tændstål, eller hvad hedder det, flint and steel. I dag der vil jeg snakke lidt om lidt forskellige ting. Jeg vil snakke lidt om birkebark. Jeg vil snakke lidt om det, der hedder en fuglerede, som vi har her. Hvad den gør og hvorfor det er, den virker. Så vil jeg snakke lidt om det her. Det er fatwood, høstet i Sverige. Og så vil jeg snakke om den her lille fantastiske fyrsvamp. Og så vil jeg snakke lidt om de forskellige komponenter i forhold til hvordan man starter et bål op i lag. Men det vil jeg vise over ved bålpladsen. Jeg er placeret ude på Vestamager lige nu, så hvis I hører en flyvemaskine, så er det derfor. Ja, velkommen til. Hvis vi starter med birkebark. Birkebark er noget af det, de fleste mennesker kender. Og hvordan virker det? Jo, i barken der er der en olie, som gør, at det er let antændeligt. Og det kan man vise på forskellige måder. Det vigtige er, når du skal have ild, hvis du starter med at lave ild med sådan her. Et tændstål. Det er, at du har noget fint materiale, som er antændeligt og tørt. Og det her birkebark er begge til. Det indeholder som sagt den her brændbare olie, som let tager imod en gnist. Så når man først får skilt det her ad til noget lidt mere fint, så går det faktisk ret nemt. Vi kan tage lidt mere. Og man kan dele dem i sådan nogle lag. Jeg ved ikke, om man kan se det på videoen, men de ligger i sådan nogle lag. Man bruger dem også oppe i Lapland for eksempel til at lave små papirstykker. Men det er lidt forskellige slags birkebark, der tager lige den her ud. Nå, man sætter den ned i her. Sætter din fine birkebark op omkring. Det er den, den skal fange. Det er der, den skal have fat i. Og så kan man netop bare nå. Så. Og som I kan se, så brænder det rigtig nemt og rigtig hurtigt. Og så kan man så tage noget større birkebark og sætte ild til. Nå, anyways. Godt. Det var birkebark. Nem måde at få flammer på. Det er rigtig nemt, hvis du har en lighter også. Og man kan faktisk, I skulle næsten mærke det. Den er helt fedtet nu her. Det olie, der er i birkebarken, som sætter sig ind. Harpiksen, som sætter sig ind. Godt. Nå, næste. Der har vi sådan en her. En lille fyrsvamp. Den hører faktisk sammen med den her. Fyrsvamp her virker rigtig godt, fordi den tager fat i gnister rigtig nemt. Den brænder ikke, den gløder. Så det du skal bruge, det er noget til at få pustet liv i den her glød. Og der bruger man sådan nogle her, hvor du lægger gløden herind, og det hedder en fuglerede. Bird nest på engelsk. Så lægger du gløden herind, og så puster du liv i den. Det vil jeg vise senere, når vi går ned til bålet. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan man får den her til at fungere. Og så skal man have fat i sin lille sav. Den her har to slags have. En grov og en fin. Og man skal tage den her, som er træsaven. Det der er vigtigt, det er, at du får flået så meget fint materiale ud som muligt. Og så kan det faktisk gå
stand. Den her den plukket fra en birketræ, der lå ned på vejen herud til, fandt jeg den. Så tænkte jeg, at det var lige det var lige det, vi skulle lave. Men som I kan se, når jeg saver i det, så fnuller det rigtig, rigtig godt op, det her. Vi behøver faktisk ikke mere end det her. Godt. Færdig strygstål. Eller tætstål. Så skal vi lige have samlet det igen her. Jeg følger lige den her. Det blæser lidt herude, så det er lidt drilsk. Men må ikke, at vi kunne. Så fik vi faktisk fat inde. Det der er nu, det er den her glød. Den bliver ved med at ulme og blive større og større. Så nu skal den bare ligge og få lidt, blive større. Imens så vil jeg lige snakke om forskellige materialer, man skal bruge. Der er den her, som er vores glød. Det er vores varme element. Så er der den her, der skal transformere varmeelementet til at blive til ild. Så tager man dem her, som er quas, som man siger på godt jysk. Det her det er birk. Det vigtige ved det her er, at det er tyndt og fint. For når det kommer ild og flammer, så har de nemt ved at tage imod. Når først der er rigtig godt ild, så kan du begynde at smide kviste på dem her. Og så har du der faktisk et bål, der kører selv. Så kan du begynde at smide større gren på og brænde stykker. Men det vil jeg vise nu. Nu vil jeg bygge et bål op dernede. Imens så lader vi lige den her køre færdig, så vi kan bruge det til at tænde vores bål op med. Vi ses nede ved bålet. Nå, som I kan se, så er der fuld gang i gløden her. Så jeg tror faktisk næsten, vi er ved at være klar til at sætte fuld i det hele. Jeg har smidt den over på sådan en pind her, så jeg kan transportere den ned til mit bål. Så er vi klar til at lave bål, så vi kan få os en kop kaffe. Jeg smider min glød herover i mit lille fuglerede her, inde i midten. Tætter det godt sammen omkring. Og så skal der bare pustes lidt der. Jeg har smidt lidt birkebark ind omkring her, for når der endelig kommer ild, at få rigtig flotte flammer. Jeg holder den lige 2 sekunder, inden jeg sætter den ned. Sådan der. Og så skal vi have kvæst ovenpå. Og når flammerne begynder at løfte sig op over kvæsen, så vil det sige, at den har fået fat i den også. Prøv at se en varmeudvikling med det samme. Man kan se, nu begynder flammerne at komme op over. Så kan vi begynde at smide pinde på her. Jeg har lært af en medbål-entusiast, at man skal bygge sådan et anarkistisk bål, så de kan få lov til at komme ind og ud, og grenene må helst ikke ligge lige, fordi så fanger eventuelt væske sig ind i dem. Ligger de skråt, så kan væsken fordampe ud igennem hullet, så derfor.
Så venter vi til det her bål det ligesom kommer op, og det begynder at få fat i de lidt større grene, og så kan man smide det her på, og så kan vi lave noget kaffe.